Det er fordi de er, det er fordi der er så mange der ikke læser i de to sidste symbolbøger der er kommet. Ja, ja, det er det. Det er det, de er i. Ja. Ja, nu går vi over til ernæringen. Som I kan se, så er det i og for sig de samme symbolbilleder, han bruger. Det her, det er symbol nummer 69, den animalske fordøjelse. Og det vi ser, det er, altså mikroindivider fra animals føde, de er jo højt udviklet. De kan opleve smerte og skræk. Og vi ser, at de er afbildet med grundenergiernes farver, altså intuition og intelligens og følelse og så videre. Og tyngde selvfølgelig også. Og den røde farve herude, det symboliserer mavesyren. Og når vi spiser et eller andet, så er det, vi har brug for, det er jo dem, der er farvet med rødt her. Det her, det er den ernæring, vi optager. Men når vi spiser animalske produkter, så er der en masse mikroindivider der, som vi ikke kan fordøje. Og derfor så er det mavesyrens opgave at sprænge disse mikroindivider i stykker for at frigive det, der i virkeligheden er ernæring. Så det er at spise animalsk føde, der det er jo ikke bare dyrene ude i verden, der det går ud over, det er også deres mikroindivider nede i vores mavesæk, som vi jo omdanner til et drabsted, kan man sige. Ikke? Og samtidig så er det sådan, at de animalske mikroindivider, som jeg sagde, at de kan jo opleve skræk og smerte, så det er jo en frygtelig proces, de kommer i, når vi spiser animalske ting. Det er et flot symbol. Ja, så er det næste symbol, det hedder symbol nummer 70, vegetarisk fordøjelse. Og det er simpelthen forkert. Det her, det er ikke den vegetariske fordøjelse. No. Det her, det er vegetar, det er fordøjelsen af frugtkød. Frugtkød. Det er sådan, at i frugtkød, der er der kun det, der kan optages i os som ernæring. Altså de røde prikker her. Og det, der er så genialt med frugtkød, det er, at de kan gå direkte over i os som ernæring, og det eneste sted, de kan leve videre, det er inde i os. Så det er simpelthen en win-win-situation, når vi spiser frugt. Der er ikke nogen, der lider nogen overlast her. Tværtimod, det er den måde, som både vi kan leve videre på, og de kan leve videre. Og derfor så er det forkert, det er ikke den vegetariske fordøjelse, fordi sådan fungerer den vegetariske fordøjelse ikke. Og det er der jo så ikke noget symbol for, men hvis vi nu går tilbage til det andet, så er det jo i princippet det samme, der sker. Altså hvis vi spiser kartofler og selleri, så er der en masse mikroindivider i det, som vi ikke kan fordøje, eller vi ikke kan bruge som ernæring. Og det bliver også slået ihjel ved hjælp af vores mavesyre. Det, der er anderledes, det er jo, at de er ikke højt udviklede væsener, så de oplever ikke den her skræk og smerte, som de animalske væsener oplever. Men der sker et drab nede i mavesækken, når vi spiser grove vegetariske produkter. Jeg ved jo ikke, hvorfor det er blevet kaldt en vegetarisk fordøjelse. I symbolforklaringen, der starter han også med at sige, at det er frugtfordøjelse. Okay. Og det vi jo ser her, det er, at der er jo ikke nogen mavesyre mere. Det er jo, når vi er rigtige mennesker, det her kommer til at ske. Så der har vi slet ikke nogen mavesyre. Der er det blå, det er. Ja, det ved jeg ikke. De her forklaringer, det er jo som sagt, det er jo båndopskrifter, der er nede. Det kan godt være, der er en forklaring på det, men det tror jeg nu ikke. Så der er masser af ting i symbolet, der ikke er forklaret. Ja? Symbolnavnene, som du siger, vegetarisk fordøjelse. Hvad kalder han det, der hvor han taler om det? Ja, det kan jeg læse op. Det er symbol nummer 70. Nu skal vi se her. Symbol nummer 70.
Symbolet viser, det er et kursusforedrag i 1955. Symbolet viser mageområdet hos det fuldkomne menneske, der spiser det rene frugtkød. Det er frugtkød, sådan. Her findes der ikke noget som helst drabsted. Og der er faktisk ikke nogen særlig fordøjelse. Der er faktisk ikke noget særligt fordøjelsesområde. Vi ser det blottede næringsstof, der ikke er omgivet af animalske elektroner eller livsenhed. Altså det her, det er jo næringsindholdet. Men så siger han jo senere, så siger han faktisk ved et kursusforhold 1962, det skal så også, men her ser vi mavesystemet hos det vegetariske væsen. Men det er jo ikke rigtigt. Mm. Nej. Man kan ikke stue børn. Men prøv at høre, det her, han står jo og taler, ikke? Altså, det er jo talesprog, det her, ikke, der er nedskrevet, ikke? Så selvfølgelig kan man komme til at sige et eller andet på et tidspunkt, ikke? Altså, eller skrevet forkert, ikke? Nej, det er jo ikke skrevet forkert, fordi det er båndopskrifter. Altså, det her, det er kun på bånd, og så er det skrevet ned, ikke? Okay. Og så Martinus har jo ikke godkendt det der. Nej, det har han ikke. Det er jo det, der er, det har han ikke. Der kan være misforståelse. Ja. Ja. Og umiddelbart ville det jo være meget mere rigtigt at kalde det frugtkødsfordøjelse. Ja, det er det også. Det er jo klart, fordi altså, det er jo meget, man kan sige, det er faktisk et forkert symbolnavn. Jamen, frugt er vegetarisk. Hvad siger du? Frugt er vegetarisk. Det kan du sige, ja. Nå ja, det kan du. Men så siger han jo også i de her symbolforklaringer, at hvis man spiser smør og drikker mælk, der foregår der heller ikke næsten noget drab. Så grunden til, at man skal være veganer, hvis man ønsker det, det er jo virkelig for dyrene i verden. I mikrokosmos er det ikke noget problem at spise smør og drikke mælk. Og han siger også et sted i foredrag, eller en artikel, at det højtudviklede menneske overhovedet ikke ernærer sig for noget som helst fra den dyriske verden. Nej, men det var, så er han ikke selv et højtudviklet væsen, fordi han spiste smør og æg og ost. Og, ja. Kage. Og det Rolf har fortalt mig, det eneste han var meget opsat på, det var, at dengang var der hvalfedt i smør. Han ville ikke have smør, hvor der var hvalfedt i. Det er jo klart, hvis du ser på det her. Fordi hvis han havde spist hvalfedt, så havde det set sådan her ud. Hvornår ændrede man det? Det har du aldrig hørt om. Det skal jeg ikke helt ind i smørs opbygning og sådan noget. Det må du kan gå. Det er bare, det var det, Rolf fortalte mig, fordi jeg spurgte, fordi der har jo altid været det her med, hvorfor var Martinus ikke veganer? Og så spurgte jeg Rolf om det, og så det var bare det, han Rolf fortalte, at, fordi Rolf boede jo sammen med Martinus, og fortalte, at Martinus ikke har smør med vægfedt. Og hvis vi fortsætter den, det der med veganisme, altså der er jo i de her rådsmiddelreferater, der fortæller jo Voldbjørn jo, hvordan den moderne landbrugsproduktion foregår, så siger man simpelthen, at det er da forfærdeligt, men det er som om, han ikke er klar over det. Mm. I virkeligheden har han jo selv arbejdet inden for landbruget og været mejerist, ikke? Så han har jo, det er jo et helt andet landbrug, han jo i virkeligheden har oplevet i hans yngre dage. Han var åbenbart slet ikke klar over, hvordan det havde udviklet sig. Ja, men det er jo også det, jeg vil sige, det er, at det er jo udpint i dag i forhold til, hvad der har været. Og dengang var det mere rent, og der var køerne også mere frie i forhold til i dag. Og det går jo direkte over i både kødet og mælken, deres skræk og deres alt det der. Det, og det er jo det, vi indtager. Det er jo det, måske ikke er så godt i dag. Ja? God point. Jan? Der er også en, der fortalte mig, der var med ham tit på bakken, at æbleskiver stegt i svinefedt, det ville han ikke spise. Det var, fordi det gjorde man dengang rigtig meget, men stegt i svinefedt. Han nægtede at tage dem. Det var derude ved indgangen til dyrehaven. Men det er også logisk, altså, for når vi ser hans symboler for mikrokosmos, han var godt klar over, hvis han begyndte på det, så ville han omdanne sin mave til et drabscenter. Ja.
der udløste meget smerte, ikke? Jo. Ja. Og der var det. Det er symbol nummer 68, og det er også omkring næring, mavesyre, kogning og kosten. Og det heroppe, det viser mikrovæsnerne i menneskekød. Vi har også engang spist menneskekød, i dyrekød, i fiskekød og i frugtkød. Og farven symboliserer grønne. Og det er jo lidt ærgerligt, at han ikke tegner den vegetariske kost med i. Han springer direkte fra fisk til frugtkød, kan man sige. Det her er den åndelige del af mikroindividerne, den lilla farve, og den fysiske, det er den røde farve, og det vi ser, det er den tyngdenergi, eller den orange farve, symboliserer selvfølgelig, at der foregår drab her, og det gør der ikke, når vi når over til, til at spise frugtkød. Og denne her kegle herinde, den røde kegle, det symboliserer mavesyren. Og vi kan se, hvordan mavesyren aftager efterhånden, som udviklingen skrider frem. Og vi kan også se, at mavesyren jo skaber drab. Efterhånden, som udviklingen skrider frem, så overtager kogning og stegning i nogen udstrækning det, som mavesyren foretog før i tiden. Det han siger, det er, at hvis man koger vegetariske ting som kartofler og selleri, så det man i virkeligheden gør, det er, at man slår de mikroindivider ihjel, som mavesyren alligevel skulle have slået ihjel. Så på den måde er det en hjælp til vores mave, at man koger, og også i nogen udstrækning. Han nævner ikke stegning, men det gjorde han selv. Der er jo billeder af, hvor han står og steger vegetariske frikadeller, ikke? Men det må selvfølgelig ikke forkulde. Ja. Ja, jeg kommer til at tænke på, at jeg har prøvet på at læse lidt om hvad hedder blodtypekost, og blodtype O har jo meget mavesyre, og blodtype A har næsten ingen mavesyre. Og det siges jo også, at blodtype O er mere kødspisende, hvor blodtype A går over og bliver mere vegetar og vegansk. Ja. Altså bare for at tage et eksempel, hvor jeg kan se det i forhold til nu den der skrivelse med syre. Mm. Og det han siger, det er jo, at hvis vi ikke havde opfundet kogning og stegning, så var det blevet vegetarisk for længe, så vi havde selvfølgelig ikke kunne blive ved med at spise råt kød. Så det er jo forarbejdelsen, den måde man forarbejder kød på lige nu, der gør folk overhovedet kommer lige at spise det. Det var et kæmpe skridt, da mennesket lærte at beherske ilden. Ja. Ja, det var det. Det er rigtigt. Ja. Hvad så det der med raw food, der er så populært? Jamen, det ved jeg så ikke. Altså, raw food, er det så... Uforbejdet, ikke opvarmet over 40 grader. Det er opvarmet til 43 grader. Men, ja. Præcis. Men hvad, det kommer jo så lidt an på, hvad det er for noget, ikke? Men raw food, spiser man også rå selleri og rå kartofler? Ja. Ja, men det er spørgsmålet, om der er så meget det i de her opskrifter. Ja, jeg tænker, at jo grovere den vegetariske føde er jo... det du gør, det er jo så, at du overlader det til din mavesyre, så de her mikrofoder... Ja, det er netop. Det er sådan, ikke? Jo. Altså, som han beskriver det, så sker der ikke noget ved at koge. Nej, det er jo egentlig ikke. Det skal bare ikke koge for meget, sådan udkomt. Nej. Det er sådan. Men det altså, se fra den næring, se fra... Altså, når Martinus beskriver det fra den næringssynspunkt, så er det jo fordi der... røde prikker frigivet det, der i virkeligheden er ernæring for os, ikke? Det smager ikke så godt, når det er udkogt derfor. Ja. Men man kan jo så sige, at selve skæbnen, man påtager sig ved at koge de der ting, så man på den måde begår drab, den påtager man, den bliver man jo påført, uanset om det foregår i nævne, eller det foregår ved at koge det. Ja, men vi vender lige tilbage til det næste symbol. Det ved jeg ikke, om det er, fordi vi er nødt til at overleve, så vi er nødt til at spise et eller andet. Det kan der ikke være karma for. Altså, fordi hvis vi holder op med at spise, vil vi jo ikke være mere. Så vi er nødt til at spise et eller andet, så vi kan ikke få karma for, at vi spiser det, der er bedst egnet til os. Det tænker jeg. Men det jeg godt vil sige her, det er simpelthen meget jord.
Hvad er det? Det er simpelthen det, jeg har forstået på Martinus også, som jeg har fået fortalt. Det er simpelthen, hvis vi bare døber vores grøntsager ned i kogende vand, så har vi forhalet den der proces, hvor vi skulle have dødsprocessen ind i os, så har vi forhalet den ved at have det udenfor. Vi behøver nemlig ikke koge det for meget, så får vi stadigvæk det der ro, som vi har godt af ved at prøve at tykke og gøre, men altså vi kan rive det. Men vi skal have bare døbet det ned i det kogende vand. Så har det fået nok til, at vi har... Og så er det en, kan man sige, en kort proces. Altså blanchere det faktisk? Ja. Ja. Men kan man ikke sige, at den proces, at man koger det, det hjælper kroppen til at udvikle sig frem til at ikke at have noget mandsyn? Præcis. Så man skal have den balance, som passer til ens tankeklima. Ja. Præcis. Ja. Og spise på den måde. Ja. Og det er forskelligt fra person til person. Ja. Og ja, med hensyn til det med symbolerne med det vegetariske, der har han jo lavet et symbol, hvor der står med vegetarisk. Symbol nummer 39. Og der står vegetarisk, den der trappe. Ja. Jamen er det ikke det her? Nej, det er i symbolbøgerne. Ja, nej. Jeg prøver at høre, det findes i tre udgaver. Der findes i flere varianter. Ja, der findes i tre udgaver. Ja, men der står med den vegetarisme. Det er fra den ideelle føde. Ja. Men nu, der har ikke engang skrevet symbol inde på. Det var da mærkeligt. Nå. 38. Jamen, der findes tre. Der findes denne her, og denne her, og så findes der et til. Udgave, ja. Det første, den sort-hvid, den findes i den ideelle føde. Ja, symbolføde. Et til tre, jeg kan ikke huske, hvad det er. Fire. Er det fire? Jeg har også lige det. Men det er rigtigt. Og det her, det er jo det der med, det er jo helt spørgsmålet om, at vi skal spise det, som vores udviklingsniveau tilsiger, kan man sige. Ikke? Og det her, det er jo så et levende væsen, og der er trappestien, der jo altid, hos Martinus, jo viser en udvikling. Og på den nederste trappestige, der finder vi jo, der har vi dyret, det er jo den orange farve, og det her, det er vibrationen i animalsk føde. Og heroppe er vibrationen for os, og den passer jo til den vegetariske føde. Altså vibrationen i kød er alt for stor til os lige nu. Det er jo det, han siger igen og igen. Og på trinet op ovenover, der har vi jo så det rene frugtkød. Og det vi kan se, det er, at der er vibrationen alt for lav, så det anbefaler han ikke. Det passer ikke til vores vibration. Så vores vibration passer lige nu til en grovere vegetarisk føde. Det er så det, der er pointen i det her symbol. Ja, præcis. Ja, men jeg så det godt. Men det er jo det samme. Altså umiddelbart, så er det jo det samme. Jo. Men det har han jo forklaret i dybden. Okay. Ja. Er det nummer 38 eller 39? 38. 38. Mange tak. 38. Tak. Ja. Så kan man jo kaste sig over det som høflig selvbestemmelse. Selvfølgelig. Når man har du går kun ind i bog 2 og 7 her i dag. Det er derfor, du kun har dem med. Ja, det er det faktisk. Altså først, jeg var faktisk ikke klar over det. Det fandtes i flere forskellige udgaver, det fandt jeg ud af efterhånden, det også fandtes i den hele føde, og det som Hellebæt også viser. Så det her symbol findes i tre forskellige udgaver, kan man sige. Ja? Jamen, du må lige rykke tilbage, fordi der er jo en pil mere, som ikke kommer tydeligt frem. Så du er nødt til at gå tilbage. Du har et trin længere nede. Prøv at se den pil. Jamen, det her tror jeg ikke er aftegnet på symbolet. Jo, prøv at gå tilbage til den. Ja. Prøv at gå og kigge tilbage til den anden symbol, du lige havde. Den sort-hvide. Den sort-hvide. Der kan du se. Der er den. Der er jo der er fire. Så det er jo kødernæring helt allerledes. Det er det. Ja. Det kan man ikke se på. Nej, du har ret. Så her har vi. Der har vi kødernæringen. Og ja. Hvad er næste af også fisk? Ja, så det er fisk, ikke? Ja, det er organismens. Det er organismens bølge. Nej, det er ikke menneskekød. Det er en trin under. Hvad? Det må være et trin under. Ja, selvfølgelig. Og herop, der må det jo være den rene luft, ikke? Altså først kommer animalisk ernæring,
sen kommer organismens egen böljelängd och sen kommer den vegetariska föden som är tillpassad till organismens böljelängd och så kommer frukt och så sen kommer luften här. Så det är en symbol för organismen på vilken böljelängd den befinner sig. Precis. Hvad der passer til os, ikke? Ja. Det, han har jo lavet det på en anden måde her, kan man sige. Ej, du har zoomet ind, tror jeg også. Nej, men det her, det er sådan, som det er. Nå. Okay. Det er pigen, den fører ingen sted. Nej, jeg forstår godt, hvad du mener, men skal vi se? Er det måske det råre kød? Det kan være, det er mig, der har lavet et eller andet. Det skal jo ikke... Det skal jo ikke. Det er kød, som ikke er behandlet. Nej. Det er som ingen mennesker, der spiser i vores dag. Ja, altså, det er som rovdyr. Ja, præcis. Nej, der er ingen grund til at have det med. Der er tatar. Og dem, der spiser tatar. Det er rigtigt. Jeg har lavet et eller andet. Ja. Det er derfor, vi skal tilbage til den sort-hvide. Den har hele. Og det er koldt ned. Ja, jeg ved ikke, hvad der er sket. Det var godt set. Det er på plads. Så er den på plads. Nu kan vi se. Ja. Det kunne vi se lige nu. Nu må vi se det. Nej, men det er ikke det samme. Der er tre, og der andre er fire. Ja. Det er godt. Så fik vi det på plads. Men jeg tænker jo i virkeligheden, at han lægger fundamentet til en ny sundheds- og sygdomslære. Og altså sådan grundlæggende, så er det jo sådan gået op for mig, tænker jeg, at det den der atomspiral, den må betyde noget ganske bestemt i håndteringen af grundenergi, ikke? Fordi jeg har ikke læst det, altså spiralen over organspiralen, den har jo ikke noget med grundenergien at gøre som sådan. Den bliver påvirket af den måde, vi bruger grundenergien på via de der atomkerner. Så det er ligesom om, at den... Altså atomspiralen, hvis der findes sådan en spiral, det siger den heller ikke direkte det her symbol, den har en betydning i forhold til håndtering af grundenergierne, rent fysisk set. Ikke? Og problemet er at grundlægge, at andre grundenergier breder sig og skaber sygdom i grundenergiområdet. Og den grundenergi, der bliver overophedet, vil muligvis også skabe uorden i sit eget område. Og grundenergiernes indtrængning i andre områder kan skabe sygdom, men også sårbarhed, f.eks. for infektioner. Og immunitet over for sygdom er altså, der er orden i grundenergierne. Det siger han jo mange steder, at når vi har orden i grundenergiområderne, så vil vi ikke blive syge mere. Så er vi immune i os selv, og så behøver vi ikke vaccinationer og alt det der andet behandling af sygdomme. Og de sygdomme, der opstår af både sjæle og fysisk side, det er jo egentlig, altså det er jo noget, alle mener, men det er jo det, han viser gennem de symboler, han laver med forskellige grundenergiers indtrængning i andre grundenergiområder. Nogle af dem viser sig meget fysisk, og nogle af dem viser sig meget på det psykiske plan, men kan selvfølgelig også skabe fysisk sygdom. Og så er det, han siger, at hvis noget skaber sygdom udefra, er det i princippet også fremmede mikrovæsener, der trænger sig ind og skaber sygdom. Altså hvis Per falder på stigen og slår sig, så vil det også skabe, så er det udfrakommende faktorer, der skaber forstyrrelse i grundenergiområdet. Så har jeg ikke mere. Her. Jeg har ellers prøvet mange ting med hensyn til at spise. Det var altid kød og kartofler. Ja. Og så en dag i Aalborg, så fandt jeg over en bog, der stod i en kasse ud på fortovet. Og så gik jeg ind i Aalborg Helsekost, og så sagde jeg, hørte, der er nogen, der er vegetar. Hvad spiser jeg sådan noget? Det vidste jeg ikke noget om. Og så blev jeg så vegetar. Mm. Og jeg blev overkostspiser med det samme. Mm. Og det var